så mange venner. Jeg synes, de er bare så søde. Hey, sagde Lisa. Jeg skal nu sove. Jeg tror, jeg skal først børste tænder. Så børstede hun tænder. Så skulle hun i seng og tænkede noget, mens hun lukkede øjnene. Så gik hun, fordi det var allerede morgen. Så gik hun og tage noget mad, og så kom bare nogen, der bankede på døren og sagde, dum, dum, dum. Kom ind. Så kom den ind, så sagde han, ikke nu, jeg skal lige putte min tøj på. Og Buffy. Kom ind. Okay, jeg kommer ind. Hej kanin og æren og en hund. Ej, hvor I søde. Jeg vil bare være venner med jer. Kunne du huske, vi legede i går? Nå ja, det kunne jeg godt huske. De puttede mad for fiskene, og så puttede hvad hedder det? Mami.